Hej, så er vi tilbage igen i episode 8 her. Og nu skal vi spille mod Schalke. Jeg tænker, at vi måske skal prøve de røde trøjer, og så se, hvad har Schalke trøjer. Og Gazprom, Sevilla trøjer. Så nu må vi lige prøve de helt røde, altså de rigtige Nürnberg trøjer. Hvad skal vi kalde det? Nope. Nürnberg mod Schalke, kom så. What the fuck, solen skinner. Det var næsten en fejl. Damn it. 4-2-3-1 De ser lidt mere tændte ud af drengene, synes jeg. Hvad fuck er det? Ny jubel senere 5. Dribling plus 1. Yay! Plus 1 stjerne finder. Shit, jeg blev 5 stjerne point til der stod og skiftede meget lidt retning. Så, ind i midten her. Ind i midten her, men. Eller du kunne vælge at lægge den. Så kan I ikke finde ud af at lægge et hjørnespark, eller hvad fanden er der galt med jer? Første halvleg 0-0. Så lad mig løbe ind i mig. Jamen for helvede. Jeg burde slå ham der ihjel. Kæft, den er irriterende. Gislason, vågn nu op, mand. Ah, han har været træls gennem længere periode, jo. Så, på ham. Med Silva. Strong fair challenge pulls out for Frodo. Fresco. There goes the cross. Damn it. Håber jeg lige kunne lave et lille smart lille vip på bolden der, lige få den ind. Lige vip den ind, men nej, det kunne jeg ikke. Scheisse også. Kom nu, drenge. Altså for helvede, det kan ikke passe noget, vi skal spille uafgjort hele tiden, sådan set. Det er sindssygt kedelig episode at se på. Kom nu. Amen for satan. Så skift mig ud, så jeg kan overtage kontrollen, og så skal vi nok score et mål, altså. Ny position, høj angriber, modtager. Den fandt den anden striker. Er det geparden? Nej, det er polakken. Åh, oh, det er godt. Så polakken er simpelthen den nye striker heroppe sammen med mig. Det lyder sgu da spændende. Dammit, kom nu, drenge. Se hun til her. Oh no, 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 no. Nu er hun til Lars Elavt her. Væk med den. Sepsi, hvad fanden skal den dernede for? Kom nu, markere nu den. Godt det der. Godt, I løber ind i hinanden. For satan, hun til. Hvis I vil shoppe mig af, så tag mig ind nu, så vi kan nå lige få spillet sidste, altså. Nå, men Sylvester, for satan, den skulle da passe hjem til mig, jo. Det var chancen, Sylvester.
Lorte. Kom nu altså. Nej, nej, nej. No, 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 no. Godt klæder. Væk med det lort. No, no, no. Det er godt. Jeg har aldrig trykket, når hun så, når hånderen der, han lige rammer bolden. Nej, hvorfor skal jeg ud? Spil resten af kampen. Der er ikke noget tilbage af kampen, vi får sagt til os altså. Slut på et finale. Det var noget pæs. Det er simpelthen ikke godt nok, det der, det var det ikke. Det er noget pæs, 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 og er der pæs. Vi skal altså til at vinde nogle kampe nu. Vi falder fandme bagud. Så er der kamp igen. Jeg er så godt til at have scoret nogle mål nu, så jeg kan prøve. Jeg ved ikke, man kan ikke kalde det forsvar, jo. Nej, det var tæt på galt, det der. Det skal jeg sætte, man kan samme farve, tror jeg, som os. Nej, men jeg vil godt have scoret nogle mål, så det er, at jeg kan prøve, som jeg kan gå efter den her topscore-titel. Jeg har stadig et mål op på, i forhold til Coleman, så... Så der er stadig en chance for det, men altså, der skal lige strammes lidt andet, synes jeg. Og man kan også sige, at hvis jeg får en skade, så kan det også pludselig være et problem med at holde den, så... Der er nogle spændende spillere her. Løs Holtby, jo. Nej, ikke det sådan, ikke det helt store interessante formation. Ekdal! Er det ikke en skiløber eller sådan noget, der hedder det? Også fra Norge. Jeg antager ham der fra Norge. Det lyder i hvert fald norsk. Det er ligesom vores Hovland, han er også nordmand. No, ej, nej, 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 nej. Scheisse, det var tæt på. Det er godt. De skræmmer mig sgu nogle gange. Hovland, han er nordmand. Eller Nordbak, eller hvad Sjivland det nu er, det hedder. Jeg ved det. Skal vi ikke bare kalde ham nordmand? Jamen, så skyder lidt hurtigere menneske. Så kom nu. Lad nu. Han må ikke løbe fri derinde for Sivlen. Nej. Hvad sker der, mand? Kom op. Du skal ikke løbe ud til kameraet. Det er kun mig, der må det. Hvad sker der, altså? Hvorfor markerer jeg det? Hvorfor er der ikke nogen, der hopper efter den? Hvad laver de to, der tosser derinde? Prøv se der! De løber ind i hinanden! Ah, men... Og så skal du ikke løbe ind i mig. Godt. Kraften, mand. Kæft. Det er faktisk fejl spillet, det der. Han er skuffet. Jeg er sgu også skuffet over, at de fik lov til at score. Dommer! Ej, nu må du også holde op. Godt det der. Scheisse, jeg håber jeg lige kunne få lov til at løbe lidt. Lige sådan lige tage et enkelt træk, eller måske kalde med den. Så jeg kunne bare gå tyre den afsted. Godt det der. Åh, nej! Scheisse, hvor sat. Kom nu, få nu fat på den. Væk med ham. Ned med dem. Ud med dem. Ikke ind i boksen med dem. Nej, mål, mand. Åh, Kirschbaum for helvede.
Kan du ikke redde en bold normalt? Altså, hvorfor skal du falde over alting og smide den væk? Kom så. Jeg prøver at lave min signatur i Jonas Bak, der kan jeg se. Ja, for det var lige præcis der, den skulle ind, det er jo klart. Scheisse. Hvad fanden er der for en lorte måde, han rammer den på, altså? Hold nu kæft, det er skidt, det der. Kan han ikke det? Kan han ikke ramme en bold ordentligt, altså? Pause. Så det. Det er noget pis, der. Det er vi skal ældre med mig til at tabe nu. Det går simpelthen ikke. Og så, hvis du løber ind i mig, slår dig ihjel. Godt. Jamen for satan det også, mand. Det er utroligt så langsomt, de spiller nogle gange, synes jeg. Det er virkelig, altså, det er langsomt en McLaren Honda, de kører. Det er virkelig slemt at se på, og så... Kom nu. Ej, satans. Er den ikke lige kunne nå den der aflevering? Dammit, kan du bare ikke sparke ordentligt mere, altså hvad? Det er det, jeg har altid det der, jeg har nogle gode perioder, så lige så har jeg bare en tørkeperiode, hvor jeg ikke kan finde ud af at score på noget som helst. Det er så utroligt frustrerende og irriterende. Yes, sådan der! Kraftet og perken, mand. Det går vigtigt, det der. Op til Nürnberg-logoet. Det er fandme kongen, det der. Kæft, hvor er det vigtigt, det der. For det første fremmest, jeg var scoret igen, og for det andet, at vi er oppe på uafgjort nu. Nu skal vi bare presse på, og så op og score den næste mål. Jeg venter også bare på, at den kom, så jeg kunne få den i midten der. Endelig! Sejt, det er vigtigt, det der. Jeg er tæt på at nå den egentlig. Shit, kom så. Op og pres nu mere. Der skal vi bare holde presserne. Vi skal altså have 3 point. Vi bliver nødt til det nu, når vi smidt så mange point i de sidste par kampe og ligger flot rundt og laver uafgjorte. Dammit! Godt, jeg har brugt en bold der. Nej, men for helvede, hvor er det dårligt lavet af mig. Dommer! Nu må du fandme vågne op. Holder i mig og river i mig alt muligt mærkeligt, altså. Kom nu, drenge! No! Scheisse os! Kan du så lade være, Lasogga? Jeg gider ikke se på det. Nå, Lasogga er loud. De har haft et skud. De har lige haft et mere, de har skåret og skåret. Så må det være minimum 2 skud. Dammit. Too slow. Kom nu fremad, den anden. Satan. Endnu en uafgjort. Ej for helvede, hvad sker der, mand? Hvad er det, 3 eller 4 uafgjorte i træk nu? Pff, Jesus fucking Christ. Udholdenhed, yes, vigtigt. Hvad vil det så have fået andet? Nej, kedeligt. Jamen for satan også, altså. Hvor mange uafgjorte kan vi lige spille i træk, altså? Jesus Kristus, altså.
lige se, hvad siger tabellen lige nu. Lad os se. Altså, vi ligger stadig på fjerdepladsen, så... Lad mig sige, vi er stadig inden for 3 point af Wolfsburg, som man ser. Leverkusen har så en kamp i hånden, så de kan stadig rykke sig fri, men... Udover det, vi er stadig inden for nogenlunde pointrækkevidde inden for toppen, så... Så det synes jeg, det er fornuftigt. Kampprogram. Kan jeg få lov til at se mit kampprogram? Eller min kamp? Jeg spiller stadig lidt. Koeman har ikke scoret, vel? Nej, ho. Han er ved at komme op. Jeg er heldigvis op på 8 mål nu, så det er også vigtigt, kan man sige. Ja, anyways, husk at subscribe og like, hvis der I synes godt om det, jeg laver, og så skal jeg nok få lavet noget mere, som hurtigt som muligt. Så ja, vi ses næste gang.